Hvad er det for Ikke sige det, så jeg ikke ved det, okay? Jeg er pisse med, jeg har det. Nummer 3. Så hvad tager Roberts? Mund og lås skæben. Åbn mund og lås skæben. Det kan være million, det er der ingenting. God start. Øj, okay. Okay, god start. Havl. Ej, Ej. hvor grimt. Vi på Daddy, sagde han i der. Okay. Er den gule bedre? Ja. Okay. Nu er det virkelig lagt ind. Det var en kæmpe. Log ind, Mikkel. Okay. Ej, jeg sveder faktisk lige nu. Jeg sveder rent faktisk lige nu. Hvad var det, jeg der? Jeg sveder rigtig meget. Kom ind, et eller andet. Okay, det er fint. Please, bare, I må ikke få ind. Ej, åbn mund og lås skæben. Ja, tak. Ej, I er helt bagud. Nej, please. Nej. Tillykke, drenge. Jeg fik en Natasha. Kan ikke bare volde 50, kunne spille med resten. Sig, lad os kigge min skærm. Jeg kommer over og gå i seng med dig alle om 2. Tak, så. Er du sur eller ikke? Det er der stil. Jeg skal kigge min skærm. Hvad? Se, hvad det er, de ansætter til mig.